sammen, og velkommen til den her video og kanal. Yes. Jeg hedder Cassandra. Og jeg hedder Mathilde. Og vi vil lave en introduktionsvideo til vores nye kanal. Ja. Jeg er 10 år, og så bliver jeg 11 den 24. august, og det er jo om en måned eller sådan noget. Så. Ja. Jeg er 12 år, og det er jeg blevet for den 8. juli, så... men alder gør altså ikke nogen forskel, og vi er bare bedste venner. Nej. Ja, det er vi. Okay, men så kan I lige få noget at vide om vores kanal. Vi vil ikke noget make-up og sådan noget. Altså, vi er ikke sådan nogen, der går med make-up, men vi synes, det er sådan lidt sjovt at lave sådan nogle looks og sådan noget. Ja. Vi begge to, vi har sådan lidt erfaring med det, ikke? En lille smule. Ja. Og det er sådan lidt sjovt at lave, ikke? Mm-hmm. Og så kan man det til at være Emily Wise, og bare, hvor vi bare sidder og snakker og Q&A's. Mad og alt det, der kommer til at ske. Ja. Så det bliver jo rigtig sjovt. Ja, så vi håber egentlig bare, at I tager godt imod vores kanal, og vi håber, at I gider subscribe og sådan noget. Ja. Og det kan lige siges, inden vi slutter den her video af, på den her kanal er vi fuldstændig os selv. Ja. Og det må ikke til at være med, at vi kommer til at sidde og opbygge en facade og være sådan helt, hej sammen, så undskyld. Så ja. Det var ikke den, jeg gad at sige. Okay, nej, det er fordi mig og Cassandra, vi er meget underlige nogle gange. Altså, vi kan virkelig sige nogle underlige ting. Og nogle gange, så laver vi også nogle fraklip, fordi så siger jeg et eller andet sådan, for eksempel siger jeg bare sådan, ost. Og så I skal ikke være sådan, oh my god, nu er videoen slut, men der er stadigvæk noget tilbage. I skal se det, fordi det plejer at være fraklip i dem til sidste stykke. Yes. Det er næsten altid. Men ja. Okay. Kan jeg have det mere og we are there for life. Okay. Godt. Så må I have det rigtig godt, og så ses vi næste gang. Hej hej. Hej.